Ja, hvordan er det så at være på båden selv? Det er simpelthen meget hyggeligt. Efter når jeg fik alt det, jeg lavet, og fik sat mit lys i, hvis så går ned under der står lige en gryde der. Det er fra, da vi telefonen var på besøg til at spise den. Ja, og det er lidt tæpper der. Op til fjernsyn. Det er en vigtig ting, jeg vil igen lægge mærke til det her gravering med fisk og alt muligt. Og køkkenet. Det er svært at se, men det råder lidt, men det er også kasserum. Og det er hvor jeg sover. Og det man kan høre lige nu, det er en speciel affugter, jeg har sat op. Den gemmer sig faktisk inde i det her skab. Hvis vi kan lukke det om. Nej, det kan vi så ikke. Sådan. Sådan. Der sidder en lille sort kasse inde. Og den tager den fugtige luft herfra og blæser ud i det fri. Så det altid er tørt herinde. Ja. Jeg har lige været i bad. Yep. Og det er så vores eget private badeværelse, hvor vi har herude. Så ja, det var det.